har i mange år arbejdet med bronzestøbning. Den teknik, jeg bruger, er i princippet den samme, som man har brugt helt tilbage i bronzealderen. Teknikken hedder cire perdu, og det er fransk og betyder tabt voks. Princippet er, at man bygger sin skulptur op i et brændbart materiale, det vil sig voks eller flamenco, eller som i det her tilfælde, hvor jeg sidder og arbejder med noget bølgepap. Selvom inspirationen var en fugl, jeg så på stranden, arbejder jeg ikke efter model, men lader materialet bestemme formen. Pappet lægger op til at arbejde med nogle store lige flader, i modsætning til hvis skulpturen var bygget op, f.eks. i voks. Men jeg er også meget bevidst om den struktur, som netop bølgepap kan give. Til slut arbejder jeg med voks på udvalgte steder på skulpturen. Støbeteknikken er så fin, at om den lykkes, kan selv et fingeraftryk i voksen ses i bronzen. Når skulpturen er færdig, skal den gøres klar til støbning. Det vil sige, der skal sættes kanaler på, hvor jeg kan hælde bronze i, og kanaler, så luften kan slippe ud. Kanalerne er lavet i flamenco. Skulptur bliver pakket ind i en blanding af gips og chamotte, så kun lige det øverste af kanalerne stikker op. Når gipsen er stivnet, kommer formen ind i keramikovnen og varmes op til ca. 600 grader, så pap og kanaler brænder væk. Formen pustes forsigtigt rent for aske og sikres med tape, hvorefter den stilles ned i sandkassen. Nu er det tid at tænde for bronzen, der varmes op til ca. 1200 grader.
bronzen er kølet af, er det tid til at fjerne gipsen, og det er selvsagt spændende at se, om støbningen er lykkedes. Kanalerne er også blevet støbt med, og dem fjerner man med en vinkelsliber. Til slut pudses og patineres bronzen, så man får den overflade, man gerne vil have. Så er skulpturen klar til at komme videre ud i verden.